Arrow Lederskab er født ud af en drøm. En drøm om at se ledere, der holder hele vejen. Ledere, der fuldfører løbet, forbliver passionerede og troværdige ledere hele vejen igen. Det er vores ønske at se ledere, der er ledt mere af, leder mere som og leder mere til Jesus. Den positive drøm, den vision, står på bagtæppet af en frustration, som går på, at vi alt for ofte ser ledere, kristne ledere, som opgiver deres lederskab, inden de fylder 50. Måske har de mistet troen på Gud undervejs, eller de har mistet troen på, at det nytter noget. Der er også nogle gange, hvor de diskvalificerer sig selv til lederskab undervejs. Derfor stiller vi spørgsmålet, hvad er det, kristne ledere har brug for at lære, mens de er mellem 25 og 45, så de stadig er passionerede ledere med blik for Guds rige, når de fylder 50. Hvis du synes, det lyder spændende, så kan det være, at Arrow Lederskab er noget for dig. Arrow Lederskab henvender sig til præster i folkekirken, i frikirker og valgfri menigheder. Vi henvender os til organisationsansatte, ledere i kirkelige sammenhænge, det kan være sognemedhjælpere, kirkekulturmedarbejdere, ledere i børne- og ungdomsorganisationer. Det kan også være skoleverdenen, en skoleleder eller skolelærer. Det kan være selvstændige erhvervsdrivende. Det er for alle kristne ledere, der ønsker at vokse som menneske og som leder i et tværkirkeligt fællesskab, hvor vi vandrer sammen og hvor vi støtter og udfordrer hinanden undervejs. Vi har bygget Arrow Lederskab op som et toårigt dannelsesforløb. Det består af 7 samlinger. For det første 3 lørdage. En til start, hvor vi møder hinanden, en midtvejs samling og en dimissionsfest til slut. Ved de 3 samlinger opfordrer vi dig til at have en fortrolig med, din ægtefælle eller en betroet ven, som er en, der følger dig tæt undervejs i det 2-årige forløb. Derudover har vi 4 samlinger, 4 internater af 5 døgn, der alle afvikles på Ådalen Retræte, et vidunderligt sted lidt vest for Randers. Der finder du skønne faciliteter, smukke omgivelser, og vi forsøger at bygge et fortroligt og nådefuldt fællesskab, alt sammen for at skabe det rum, den ro til fordybelse, som der er brug for, hvis man skal ture arbejde med sig selv, sit selvbillede og sine kompetencer. Det er mentorbaseret. Det betyder, at du for det første bliver del af en mentorgruppe, som du mødes med både på internater og mellem internaterne, med nogle af de andre, der går på kurset. Så skal du finde en lokal mentor, eller vi kan hjælpe dig med at finde en, som du mødes med mellem hvert internat. Endelig får du en mentor på internaterne, en fra Arrow-teamet, som du taler med 1-2 gange på hver af de 4 internater. Det gør vi, fordi vi er overbevist om, at det at drøfte sin læring, det at vende det med fortrolige, både jævnbyrdige i mentorgruppen og med en mentor lokal eller på stedet fra teamet, er med til at få omsat læringen til praksis og levet liv. Og det er det, vi gerne vil med Arrow. Selve indholdet er bygget op over 4 spor. For det første en byggesten, et fundament af identitet og karakter. Hvem er vi? Hvad har formet os? Hvad er vi rundet af og gjort os til dem, vi er? Den her selvindsigt handler om at forstå mine stærke sider, mine evner, mine gaver, så jeg bringer dem i spil, men også at have blik for mine svage sider, mine skyggesider, det jeg skal være opmærksom på, der ikke løber af med mig, så det kubber mit lederskab og kubber min dagligdag og fører mig vild. Selvindsigt er afgørende for en leder. Det hænger også sammen med, at vi ved, at det, vi ikke gør noget ved, det gør noget ved os. Og det gør noget ved dem, der følger os. Derfor er selvindsigt så vigtig. Så vi arbejder med identitet, karakter, og det er tæt forbundet også med vores gudsbillede og Guds forståelse. Hvad vil det sige at være et Guds barn? Hvad vil det sige at være sat fri til at tjene ham og mit medmenneske? Det leder os over i anden modul, den anden byggeklods på Arrow, som er vores kaldsforståelse. Hvad vil det sige at være kaldet? Hvad kalder på dig? Hvem kalder på dig? Når vi som ledere forstår, at vi er under kald, så er det også med til, at vi fastholder vores blik på målet og husker, hvorfor vi leder
og hvad vi leder i retning af. Identitet og karakter og kaldsforståelse. Oven på det bygger vi så vores ledelseskompetencer. Hvad vil det sige at være en leder? Arbejder med strategisk lederskab, forandringsledelse, organisationsledelse, teamledelse, det at lede gennem konfliktfyldt farvand. Kompetencer funderet på karakter, identitet og kald. Det sidste spor, som væver sig gennem alle fire internater, gennem hele Arrow-forløbet, det handler om selve det, at Gud har en mission, at Gud har en plan, et ønske om, at flere må lære ham at kende. Derfor arbejder vi med missionsforståelse og missionspraksis. Hvad vil det sige at tage del i Guds mission, og hvordan kan du som leder finde din plads og udfylde din rolle som led i det, Gud vil for den her verden? Det er drømmen, og det leder os jo tilbage til selve formålet. Vi ønsker at se ledere, der er mere ledt af, leder mere som og leder mere til Jesus. Vores næste forløb begynder i februar 2024. Der er ansøgningsfrist i oktober 2023. Læs mere om det inde på vores hjemmeside arrowlederskab.dk. Der kan du også finde informationsmaterialer om programmets indhold, datoer, pris og ansøgningsproces. Har du spørgsmål, så tag endelig kontakt til mig, og så glæder vi os ellers til at modtage din ansøgning.